Mit navn er Jakob Stryl, og jeg er formand på Korsør Erhvervsforening, som også rummer City her i Korsør. Og vi har stablet det her julemarked på benene igen i år. Eller det vil sige, det har vi som forening, men vi har nogle frivillige, som har stået for hele planlægningen og gjort et fantastisk stykke arbejde med at sikre, at vi igen i år faktisk kan tilbyde et rigtigt julemarked, som rummer en hel masse forskellige tilbud og selvfølgelig en masse hygge, inklusive også nogle eventsaktiviteter for børn, blandt andet et tog og noget bonnetryk. Vi har gjort det som år to, og vi håber, at det kan blive en tradition her i Korsør, at det er her, man kører til. Det er her, man kommer og besøger. Vi kan jo allerede nu konstatere, at det er jo en god tradition, selvom det kun er andet år. Men vi håber, at det kan blive det nye her i Korsør, så vi er sikre på, at folk de hvert år faktisk glæder sig til at komme herned. Ja, så du kan følge med ind på Instagram, så Jeg har lavet en slip-on-selfie.